frem på mænd, når han går ned ad trappen og skal skynde sig afsted. Eigil, Eigil, kunne du tænke dig at høre om ham? Eigil, Eigil, jeg kan nemlig mægtig godt lide ham. Eigil, og når hans mor så ikke ser det, så hugger han en sukkerknald i skabet, hvor hun har dem. Og hvis hun så alligevel ser det, siger hun: åh, Eigil, du får så mange huller i tænderne. Eigil, Eigil, kunne du tænke dig at høre om ham? Eigil, Eigil, jeg kan nemlig mægtig godt lide ham. Eigil, der er noget, jeg skal tale med dig om. Kunne du tænke dig at få en lille vovse, der kommer, når du råber kom? Eigil, Eigil, kunne du tænke dig at høre om ham? Eigil, Eigil, jeg kan nemlig mægtig godt lide ham. Eigil. Og en dag han gik i parken, så kom der en, og han hed Knud. Og Knud sagde: er du rigtig klog mand, din hund var lige ved at løbe ud. Eigil, Eigil, kunne tænke dig at høre om ham? Eigil, Eigil, jeg kan nemlig mægtig godt lide ham. Eigil, så kan du huske den gang han mødte en, der blev hans ven. En pølsemand, der stod og solgte pølser og hjalp ham med at finde hjem. Eigil, Eigil, kunne du tænke dig at høre om ham? Eigil, Eigil, jeg kan nemlig mægtig godt lide ham. Eigil, pølsemanden inviterede til noget, som hed kaffe, slap og ras. Men Knud blev ikke inviteret, og det synes Eigil var noget bras.